det fedeste ved at være lærling i Grønland, det er, at vi er så mange unge. Så vi ser ikke kun hinanden på arbejde, vi ser også hinanden i fritiden og privat. Det kan jeg rigtig godt lide. Det er mega fedt at være tømrer herude, fordi naturen er smuk, og der er vind, og der er sol, og der regner. Altså, naturen den er ligesom den skal være. Vi får lov til en hel masse. Altså, vi har en god erfaring, når vi kommer ud, hvis vi ikke er i Grønland mere. Jobmulighederne de er fine, hvis man ikke gør noget lort, og hvis man opfører sig fint, så kan man stort set få et arbejde efter. Altså, jeg håber på, når jeg er færdig med at være lærling i Grønland, at jeg stadigvæk kan få lov til at arbejde med at bygge sommerhus i Grønland. Det vil da være fint. Det vil jeg ikke klage over.